Energi. Vi startede ud med at opstille vores apparatur, som bestod af skumplastkrus, ca. 25 cm metaltråd og materialet konstantan, elkoger, wattmeter, termometer, strømforsyning og computer med loggerbrug. Det er de ting, vi skal bruge til vores forsøg, hvor vi skal lave en elkoger. Vores fremgangsmåde. Vi laver en spiral af en varmetråd, derefter sætter vi en krokodillemund på hver ende af tråden. Så sigtede vi den ned i vandet, så at den dækkede fuldstændig. Efter det tilsluttede vi den til et wattmeter og strømforsyningen. Vi tilsluttede et termometer, der var tilsluttet loggerbrug, så vi kunne følge med i temperaturen. Det data, vi fik ud af forsøget, var 50 watt, delta T var 28,1, der var 0,188 kilo vand i koppen, og det tog 600 sekunder. Okay, så her har jeg også udregninger. Vi starter med at bruge effektformlen for at finde ud af, hvor meget energi vi har udnyttet. Så effektformlen den hedder delta E er lige med effekten gange delta tid. Så det vil altså sige, at vi har 50 watt gange 600 sekunder. Det gav så 30.000 joule. Efter det så kunne vi så lave vores varmefyldeformel, som hedder delta E gange masse gange specifik varmekapacitet gange delta temperatur. Ja. Og det gjorde vi så ved at gange 0,188 kilo gange 4180 joule per kilo gange grad gange 28,1 grader. Det fik vi så et tal, der hed 22.082 joule. For så at finde nyttevirkning bagefter, så skulle vi så gange energi udnyttet, eller dividere gange energi udnyttet med energi tilført gange 100. Så derfor satte vi 30.000 divideret med 22.082 gange 100, og så fik vi et tal, der hedder 83,60%, eller 73,60%. Så har vi nogle fejlkilder her. Termometeret lå for tæt på varmelægemet, så derfor var temperaturen en del højere, end vandet rent faktisk var. Og så var der lidt usikkerhed med start. Vi fik startet den lidt for sent. Ja, og så havde vi heller ikke rørt rundt i vandet, som gør, at temperaturen vil være den samme overalt i vandet, så derfor er det meget mere præcist, hvis man gør det på den måde. Hvad kan skyldes en større nyttevirkning? Yes. Der har vi valgt at skrive, at hvis man putter låg på, så vil det give en meget større nyttevirkning. Og hvis man har tråden helt under vand, vil det også give en større nyttevirkning. Fordi så er der meget energi, der ikke vil slippe ud. Og det samme med vandet, der er også meget af energien, der vil slippe under luften, når der ikke er låg på. Yes. Og så kurvens udseende. Og hvis jeg sådan skulle kunne forklare kurvens udseende med effekt og nyttevirkning og varmefylde, så vil jeg gøre det således. Altså, kurven viser en stigning af temperaturen som en funktion af tiden. Hvor temperaturen hurtigt stiger, har noget at gøre med, hvad effekten er. Vores effekt var på 50 watt. Hvis den havde været højere, ville temperaturen i vandet derfor også have steget hurtigere, da der er blevet tilført mere energi. Nyttevirkningen fortæller os om, hvor meget energi der går til spilde. Hvis vi fx havde haft et låg på vores krog, så havde nyttevirkningen været højere, end den blev, fordi så havde vi holdt på varmen. Og så havde der ikke gået lige så meget energi til spilde. Temperaturen havde også steget hurtigere, hvis vi havde
forsøgt at forhøje nyttevirkningen. Det ved vi jo også ved fra et typisk hverdagseksempel. Hvis vi nu for eksempel koger noget vand, ved vi også godt, at det koger en del hurtigere, hvis det er, at vi tager låg på, frem for uden låg. Yes. Og vandets varmefylde er som bekendt 4180 joule per kilo per grad, som betyder, at det kræver 4180 joule at varme et kilo vand op 1 grad. I forhold til vores graf kan vi så se, at det tog 10 minutter at varme 0,188 kilo vand op 50 grader. Så det passer meget fint. Hvordan ville kurven have set ud, hvis vi havde fortsat til 100 grader? Der vil jeg mene, at kurven vil stoppe med at stige, når den ramte de 100 grader. Fordi at når vand kan ikke varmes mere op end 100 grader, så derfor vil vandet fordampe, så det kan ikke blive varmere. Så ja, vand det kan ikke eksistere som en væske på over 100 grader. Ja, og det kaldes, at vandets kogepunkt er på 100 grader. Så hele den tilførte energi vil altså herefter blive brugt på at fordampe. Yes. Jeg har valgt vandkraft som min energi, og energiomsætning med vandkraft, det er, at først så er der jo en å, en sø eller en bæk, eller ja, noget vand med noget strøm i. Så allerførst, så hedder det potentiel energi. Så bygger man et vandkraftværk, en mølle eller noget lignende, så man kan udnytte energien fra vandet. Så bliver det til bevægelsesenergi og varmeenergi, som så bliver til elektrisk energi, som vi bruger til rigtig mange ting i hverdagen. Altså for eksempel en brødrester. Brødresteren bruger energien til at opvarme brødet, som vi så spiser bagefter. Så bliver det til kemisk energi. Hvis vi så bevæger os, så udskiller vi jo energien. Stammer vandkraft fra solen. Solens stråler er helt klart med til at påvirke vandkraften, blandt andet gennem bølger. De fleste vedvarende energikilder stammer nemlig fra solen på den ene eller den anden måde. Er vand vedvarende? Vandkraft er en vedvarende energikilde, da vi aldrig vil slippe op med vand. Vi kan ikke bruge alt vandet, da det aldrig rigtig vil forsvinde. Solen, som giver sine stråler, så der kommer bølger og åer, bække og floder, vil jo altid være der, så man altid kan udnytte energien herfra. Bæredygtig udvikling er, at vi som person skal tænke over i dagligdagen, hvor meget energi vi bruger, så naturen nu engang kan blive bibeholdt. Vi skal altså overholde reglerne, der er for skovbrug, industri og landbrug osv. Altså, at man ikke bruger for meget af jordens ressourcer, så der er balance mellem udnyttelse og beskyttelse, så vi ikke ødelægger jorden. Vi sørger for, at vi ikke ødelægger det for de forekommende generations muligheder for at opfylde deres liv. Skal man være bæredygtig over for vandkraft? Min energikilde skal man da også være bæredygtig over for, men ikke i sådan en grad som f.eks. fossile brændstoffer. Man skal selvfølgelig passe på vandet, men ikke forurene det, og holde det rent, og sørge for at vedvare og passe på de floder, åer og bække og søer, som vi nu har. Vandkraft som fremtidens energikilde, det er da helt klart. Så det er da en fantastisk måde at få energi på. Man bruger intet unødig energi, og det er ikke så dyrt igen at lave vandkraftværk eller bare en vandmølle. Det eneste problem, der nu engang er i den her situation, at det er ikke alle steder, man er så tæt forbundet ved en flod, bæk eller å. Så det er måske ikke lige den bedste fremtids energikilde.